sådan her. 13 hit, Hancock rød hjelmfarve, Jonsson blå, Crump hvid, Lindgren gul. Altså Jonsson brug for point, han har kun 4. Hancock sidder bedre i staden med 7, og Crump og Lindgren, som du sagde, Jakob 8 point der. Og ret sikker på semifinale deltagelse. Så er de ved at være klar nede hos Milan Tomčić. Hancock. Ja, det er Greg Hancock. Greg Hancock og Lindgren kæmper hårdt med Crump om andenpladsen. Ej, det er for en reaktion som det her. Og Jonsson. Lindgren kører forbi nu. Hård duel med Jackson Crump. Jeg tror lige det lykkes. Crump hænger godt i. Langt op i banen. Lindgrens vej igen. Ej, det er fedt duel det her. Ja, det var en herrebyst, de tager til de to. Ej, så fik han en ordentlig gang stråle på. Nej. Det kunne have fået gode galt, det der. Man kunne simpelthen se, hvor meget stråle Crump han fik der, hvor meget det bremsede ham. Han stod fuldstændig på tværs. Og det er godt set, at dommer, han stopper simpelthen lige det her. Det er altså meget, meget sjældent, at man ser det til. Det der er, det er, at Jackson Crump bliver kørt lidt op i banen af Frederik Lindgren, så rammer han lidt en vandhul, hvor der lige er blevet vandet, og står fuldstændig på tværs, og der kommer Jonsson og klipper ham. Nu skal I bare se, Crump der kommer han op i banen, her står fuldstændig på tværs, og så kommer Jonsson, prøv lige at se der. Det kunne have gået frygtelig galt, det der. Læg mærke til banen, og han kommer ud, så er den lidt våd der. Se hvordan mudderen bare blev kastet op i, og så kommer Jonsson. Hold da op. Men hvad vil dommeren gøre ved det her i? Det er så det store spørgsmål. Ja, det er det faktisk. Altså umiddelbart kunne man sige, at han kan udelukke Andreas Jonsson på uforsvarlig kørsel, men, men det er jo heldigt. Der er jo ikke nogen, der gør noget med vilje. Jeg prøver at fremkalde sådan en situation her.